På UBI Idrætsefterskole er tillid og samarbejde nøglen til et stærkt fællesskab. Vi er ikke bare klassekammerater, men sammen på en vidunderlig rejse. Alle spiller en vigtig rolle i det store hele. Med andre ord, vi er afhængige af hinanden. A song to the sea, the sound of the waves that beat. Running on my bare feet, back home to the place of Northland where we began. I'm near you, oh friend who made me. I am just a poor kid in the sand, shaping bits of you with my hands. This is how you feel when home is with you everywhere. And this is how you feel when you make your så jeg, at jeg var ansvarlig for min venners lykke. Gennem støtte, lytning og deling af glæder, lærte jeg, at små handlinger for os alle sammen kunne skabe en varm og støttende atmosfære. Som Løstrup siger, den enkelte har aldrig med andet at gøre, uden at holde noget af det liv i hånden. Thank you.
efterskole opdager vi vores egne styrker og interesser, hvilket styrker vores selvstændighed, vi udfolder vores vinger, lærer os alene og omfavner vores unikke selv. Smidt gennem fællesskabet, mens vi opdager vores egen stil og individualitet. We'll be right back.
skal jo med til et efterskoleophold. Det kan både gøre godt og ondt. Søndag har alle pres på efter elevfesterne, når man skal se hinanden i øjnene igen. Det er elevfesterne, både kan skabe splid og kærlighed. Kærlighed er ikke bare et ord. Den holder mange egenskaber, såsom nye venner, nye forhold og fløjts, eller bare venner med fordelen. M til det U til det M til det S til det store fede ord. Jeg skal spørge dig. Don't you?
ansigt til ansigt. Det handler om at overvinde frygt, vokse gennem modgang og bryde grænser for personlig udvikling. Når vi tør at udforske det nye, opdager vi med sande potentiale og styrker ved at gå mod strømmen. Mulighed skaber vækst og åbner døre til en berigende rejse. Jeg går da blive bare der lade en stål i. Hvis mig er bare den, jeg skal starte blive. Så jeg kan bare mest with my mommy. With my mommy, with my mommy. Hvad jeg tænker bare, så jeg bare er en skid. Når der går og bare klokker ind, dem don't eat. Rap on, pop off, make your move like freak. Jeg ser dem at youngster, but so is my me. Fællesskabens magi hver dag. Gennem smil, støtter og eventyr vokser venskaber, der varer livet ud. Efterskole er vores fælles rejse, og vennerne her er for altid. Den fælles rejse på efterskole skaber ikke kun venner, men en familie, der står sammen, uanset hvor livets veje følger os.